Hallo drenge og røvne, og velkommen tilbage til Sikhavn. I dag, der synes jeg, at I alle sammen har fortjent at se mig få et Victoria. Så jeg synes, vi skal hoppe ind i det, og så synes jeg, at vi skal gøre alt for at få et Victoria. Så det jeg vil have, I skal gøre, det er, at I skal gå ind og skrive i kommentarfeltene: Hello Sikhavn, du skal lave den her challenge her i Fortnite. Og ved så kommer der måske en video med den challenge. Kunne det ikke være fedt, drengene? Der er lige motherfucking på en jetpack, mand. Fly me up. Fly me to the moon. Oh my god. Det er der i hvert fald ikke over på. Get the fuck down, man. We got one man down, one man down. The enemy's in possession of the core. Han er jo multiresideret, ham der. What the hell? Get the fuck out of my way! Oh man. Hvad ved du det her? Hvem dropper søs der? Jeg spørger bare, hvem fuck dropper søs der? Boom, man! For helvede, altså. Det er det, jeg siger til jer. Pas nu på jer selv derude, drengene. Pas nu på jer selv. Det lige pludselig kommer Zico, altså bare en tjeneste, ikke? Gør os selv en tjeneste. At vi passer på os selv. Fordi vi vil ikke have et sniperskud lige i hovedet. Hvem tror du er? Doghouse. Ingen tør en doghouse med mig. Jeg vidste det, mand. Hvor fat er du med dem her? Jeg får dem kun. Bro, det er det eneste jeg har. Come on. Lad mig lige leve. Gider du at tage dig sammen der? Come on! Nej! Fuck! Fuck, det mener han ikke. Han skal være i live om der. Oh, what? Controller player! That is a controller Kom player! nu!
rammer jeg ikke, mand. Okay, Falris. Nu er jeg træt af at tabe. Jeg taber på de mærkeligste måder, seriøst, mand. Jeg bliver... Sidste game, mand. Jeg fik 20 mennesker i hovedet hele tiden, mand. Blander vi retail row. What? Controller player! Der is a controller player! Det er det, jeg siger, mand. Get the fuck out of my game, man. Get the fuck out. Lige bedre, mand. Og det tager også bare dig lige, bare fordi. Smider det igen. Bare det er fordi, vi skal klare den her. Vi skal klare den her. Har vi klaret den her? Let's fucking go! Yeah! Yeah! Min video fik nogle visninger og abonnenter og sådan noget. Wait, der skal der en lama lige der. Hvor skal vi ikke tage lamaen, fordi så har vi fucking mange mats. Hello! Get the fuck out of my game, bot. Du har en shotgun, jeg kunne godt kunne bruge, kammerat. Thank you. Det er du jo. Overskår over, hvor mange match jeg har. Seriøst, mand! Yes! Yes! Ud af mit game! Ud af mit fucking game! Det var godt. Oh my fucking god. Oh my god. Kig der loadout. Kig der loadout. Eber eller... det er svært. Pibble pable pop. Sut min krop. Bum. Hvis jeg lige pludselig får et killing, så ved jeg godt hvorfor. Ja. Fantastisk idé. Fantastisk spot. Vi venter her indtil der er nogen, der kommer og tager det. Fuck, man. Get the fuck out, man. Endnu en checkpack. Hvad synes du om Legendary Shotgun? Hvad synes du? Time er perfekt. Ej, hvor er det lækkert. It was perfect. Perfect. Everything. Down to the last minute details. Oh my fucking god, en noob, mand. Han skal danses på. Han skal... Han er lige noob, mand. Han løber hver gang, mand. Han skyder efter ham. Lige tilbage.
Pyramid.